Velkommen til min allerførste video, og det bliver inden for GTA, som kommer til at blive mit primært spil. Og vi har en masse ting på programmet, så nu skal vi ikke stå her og sniksnak. Vi skal i gang med at få tjent en masse penge. Fordi vi skal nemlig få solgt en masse biler i dag. Eller det var i hvert fald det, jeg troede, jeg skulle. Men finde ud af, hvorfor det gik, som det skulle, så husk at se hele videoen. Og grunden til, at vi skal det er fordi, at i den her uge, der tror jeg, der er 50%. Nej. Nå, jeg skal lige gøre en ny sæson 2 sekunder. Okay, nu burde vi at kunne registrere som boss. Det kan vi også. Lad os bare lige skrive vores password ind, og de får ikke at vide, fordi I må ikke logge ind på mine ting. Okay, det lyder lidt mærke. Men jeg har et warehouse, og jeg ved desværre, det er selvfølgelig godt, hvis I ikke havde noget warehouse, men at der er kommet et gratis warehouse. Og det er selvfølgelig alt for mig. Det er selvfølgelig mega fedt for jer, fordi så giver jeg også for et warehouse, hvis I ikke allerede havde. Der er måske nogen af jer har. Jeg tænker, i dag, der skal vi bare fortjene stjålet en masse biler. Vi skal minimum fortjene $1 million. Spoiler alert igen. Vi kommer ikke til at tjene $1 million, men det finder jeg ud af hvorfor. Det kommer selvfølgelig an på, om vi er heldige med de biler, som der vi får, som en midrange. Den er ikke super god. Okay, lad os... jeg behøver ikke snakke med dig. Okay, der er virkelig ikke så langt, så det er jo egentlig fedt nok. Lad os bare skynde os over og få stjålet den bil, fordi at, vi skal have en masse moneter i dag, og det skal gå rigtig hurtigt. Og imens vi kører her, så har jeg en masse ting, som jeg gerne lige vil snakke med jer om. Og nu bliver det sådan en personal, imens vi lige kører de her, nu er der så kun 300 meter tilbage, så det er ikke så langt. Men jeg vil være så glad, hvis I bare likede den her video, og så den helt til slut, fordi den her video, den kommer til at blive mega fed, fordi vi skal klare en masse ting, og de penge, som vi tjener, de kommer bare til at investere ind. Oh shit. Ja, okay. Skulle jeg ikke dræbe ham? Det er jo selvfølgelig ikke super godt. Ja, hvis nogen af jer også har ADHD, så ved I måske godt, at ting kan godt gå lidt for hurtigt nogle gange. Og det skete jo selvfølgelig lige der, så jeg kommer tilbage igen, når det er, at vi lige er i gang med at stille en ny bil, fordi det var ikke særlig godt. Okay, nu er vi her næsten. Og det var faktisk sindssygt smart, det jeg gjorde. Måske sidder jeg og tænker, hvad er det, du snakker om, mister? Kan jeg gå herind, uden at jeg bliver fuldstændig skudt af alle? Men det er fordi, at den her, det er en top range. Og den anden, det var sådan en medium range. Så den her, den er en del dyrere. Så er der flere skies til farmand. Oh shit. Jeg tror, jeg skal skyde ham der. Tror jeg skal. Ja, nu håber jeg, nu skal jeg lige passe lidt på, fordi jeg... Okay, vi skal lige passe lidt på her. Han har godt nok blevet skudt meget i skulderen ham der. Ham der har jeg simpelthen ikke dræbt nu. Nu må der gerne lige dø. Okay, jeg kan godt se, at de har noget armor, der er lidt bedre end mit. Eller, det er nok ikke bedre end mit, men det er i hvert fald bedre end normalt. Okay, lad os lige få den der. Jeg har ingen rocket skud, så det bliver med... Oh shit. Og nu må spise snack, sådan der. Så... Jeg ved ikke, om vi skal dræbe ham der, eller dræbe den der helikopter, eller om vi lige bare skal hoppe ind i... Man kunne ramme noget, havde det måske været en god idé. Jeg skulle måske godt gøre det. Jeg er simpelthen imponeret over, at jeg ikke har dræbt ham der. Ja, tak. Okay. Så nu skal vi hente en eller anden bil med den her. Og det er faktisk rimelig fedt. Okay. Sådan her tror jeg faktisk næsten aldrig, jeg har fløjet med før, så det bliver faktisk rimelig fedt. Hvor er det? Kan jeg måske lige få lidt bedre vinkel end det her? Det var da måske en af de mest elendige vinkler, jeg nogensinde har fået. De leder efter os, og de fandt os. Så det er jo ikke så nice. Jeg kan jo ikke se noget. Vi må simpelthen ikke færdig igen, det må vi simpelthen ikke. Okay, hvor langt væk er den her bil lige? Altså, man kan næsten ikke engang se jorden, fordi det er så toget herude. Prøv at se, man kan lige se snærten af jorden, men ellers kan man næsten ikke se noget. Okay, vi er ved bilen lige om lidt. Lad os begynde lige så stille og flytte lidt nedad. Pas på det på, vi kan næsten ikke se noget. Oh shit, det var vandet. Lad os lige komme op her, Okay, vi skal ned og tage den der. Det bliver jo rigtig svært det her, det bliver rigtig svært det her. Okay, jeg tænker bare, vi skal ned. Op. Den her bliver rigtig svært. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her. Det er lidt sygt det her. Jeg får ikke den her bil. Det gør jeg simpelthen ikke. Hold lige lidt. Hvad skal jeg gøre her? Vi skal op. Shit! Fik et eller andet. Okay, jeg fik simpelthen et eller andet. Men jeg tror ikke, det var det, så vi må lige så bare prøve igen. Altså, det er virkelig ikke særlig godt, det der lige skete. Det betyder, at den her... Så er det rigtigt, der er på spring.
Ej, det er simpelthen løgn. Nej, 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 nej. Simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Nej, jeg fik den ikke engang. Ja, det er så 2 ud af 2, jeg nu har fejlet. Det bliver godt nok en lang video, hvis det er, jeg skal tjene $1 million. Hold nu kæft. Okay, jeg gider simpelthen ikke gøre hele vejen tilbage til mit, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, det der Maze Bank, eller hvad det hedder. Så jeg tilkalder altså lige min tilarbejde. Det må jeg simpelthen kunne nødt til at gøre et eller andet. Ej, det er simpelthen løgn. Hvor langt væk er den? Ej, den er faktisk langt væk. Super. Hyggeligt. Så kan vi lige få løbet en lille tur her. Jeg ser den. Holy shit, jeg har næsten løbet sådan 10 minutter nu. Og jeg ser den endelig. Let's go! Oh my god. Jeg er så glad for at se dig. Oh my god, Terabyte. Er du sindssyg? Og nu skal vi simpelthen få stjålet en bil. For en gang skyld. Ej, jeg kunne søge græde, da jeg så den var top range. Det kunne jeg. Der er 4 kilometer. Så bliver det en god lang tur igen. Vi ses om 1 sekund færre. Hej hej. Okay, vi er 200 meter væk fra bilen, og hvis den her gang det ikke lykkes, så mener jeg det her seriøst, så smadrer jeg hele min computer. Fordi jeg bliver rigtig super. Okay, ja, jeg bliver rigtig mange ting. Holy shit. Okay, jeg har ikke mislykkes. Det var et skud. Holy shit, save me. Hun var i hvert fald lidt bange hende der. Jeg blev simpelthen one-tappet. Skal vi lige snakke om det eller hvad? Eller? Hvad er det, der sker, makker? Hvordan kan man skade så meget? Okay, jeg prøver så lige nærmere her, tror jeg. Er de fuldstændig sindssyge, dem her? Vi skal væk nu, Se. Op her. Giv mig den der! Ja, okay. Shift. Okay, please ikke ødelægge for meget. Den ødelægger jeg overhovedet ikke. Super, det tager vi. Jeg ringer til en lille Lester, mand. Som vi alle sammen elsker. Nu er nødt til lige at ringe til Fjell, så mister vi alle mange penge af det her. Yes, tak. Ja, du må rigtig gerne lige fjerne min låne lavet. Det er jeg meget glad for. Ups. Nej, der er simpelthen jeg troede det var en politihelikopter, der var efter mig. Nej, nu stopper vi. Vil vi være søde, eller hvad man kører foran folk hele tiden? Det er uhøfligt. Nu stopper vi. Altså, jeg er sådan lidt, om det her spil, det er faktisk bare imod mig. Det er sådan lidt, om det er det, som det er, vi laver lige nu. Fordi folk kører simpelthen ind i mig, om at jeg er den eneste, der er på vej. Og det er bare mig, alt skal vide over. Oh shit, nu ved hele serveren, at jeg går rundt med cargo. Ej, nu stopper vi. Simpelthen, kan du ikke se, jeg kommer kørende. Vi har begge to grøn lys, mester. Holy shit. Ej, nu stopper den der helikopter simpelthen med at skyde min bil. Jeg skal lige ind i det her neighborhood her. Det er lidt det shaky neighborhood, men kan vi endelig få en bil? Vi fik med afleveret en. Hun ringer. Ja, hun skulle lige ringe for at sige, at det lykkes endelig. Og hun er så stolt af mig, fordi at jeg endelig fik afleveret en bil. Og nu skal jeg bare lige få solgt den. Oh my god. Altså prøv, det bliver så dejligt. Og vi har selvfølgelig nogle biler her, men de er overhovedet ikke lige så meget værd som den her, så... Okay, vi fik lige pimpet bilen her. Og prøv lige at se, hvor fed den ser ud. Og jeg gider simpelthen ikke snakke med dig hele tiden. Prøv lige at se, hvor fed den ser ud. Vi vil lige få sådan en lang kig ud her. Ja, den er rigtig fed. Og vi skal 5 km. Så er det bare speeder i bund, og så er det bare at køre. Og vi har lige nu 40 sekunder, hvor det er, at vi sådan er halv safe, fordi folk ikke kan se os på mappet. Så det er jo dejligt, at vi lige får de 40 sekunder, hvor der ikke er så meget stress på, som når de 40 sekunder er væk. Folk de kører som sindssyge. Altså når I kører så langsomt, så jeg føler faktisk, at folk de kører mere sindssygt. Fordi man ikke ser dem komme, fordi de kommer kørende så langsomt ind. Hvis alle folk kørte hurtigt, så var det sådan lidt nemmere sådan overskue. Og nu er mit global sign tilsluttet, så nu kan alle se mig. Og jeg har stadig ikke god 3 km tilbage. Men den her server, den virker heller ikke som om der er så mange her der heller ikke. Så jeg tænker, det er okay. Vi er 5 personer, så det giver os heller ikke de fleste bonuspenge. Og det er jo selvfølgelig lidt træls, men jeg skal bare lige forbi her. Skal op her, og du skal ikke køre foran mig. Jeg kan se, at jeg kan køre en rigtig stor omvej. Men man kan jo også lige prøve noget sjovt. Men jeg skulle ikke have prøvet det. Jeg skulle ikke have prøvet det her sjovt noget. Så sjovt er det virkelig ikke. Så sjovt var det. Jeg har lige sad den i 5 minutter og ævet mig. Jeg er rigtig skuffet for mig selv.
og jeg kunne finde på sådan noget der. Og nu er jeg mega langt væk fra alt, og jeg har ingen bil, og... nej. Selvom at jeg lige klippede, så som jeg sagde, jeg har virkelig ærget mig meget over, hvorfor filan jeg nogensinde vil gøre det der. Det var $200.000. Altså jeg har mistet penge indtil videre. Ej, det er jo ikke lige det vi håbede på, at der var sket. Jeg tror, at hvis jeg ikke klarer den her, det skal simpelthen være en top range. Altså det er det. Okay, tak. Altså jeg er imponeret over, at jeg ikke er blevet fyret endnu. Nu please ikke være alt for langt væk. Den er ikke sindssygt langt væk. Jo, den er røv langt væk. Oh my god, hvorfor er den så langt væk? Ja, lad os få kørt derhen. Og så lad os håbe, at fjerde gang er lykkens gang. Okay, fuck. Okay, nu er vi her. Og jeg mener det her seriøst. Hvis den her gang jeg ikke lykkes, så begynder jeg at græde. Okay, please, de ikke begynder at skyde mig som sindssygt. Ja, jeg kom bare lige for at kigge. Så vi tager lige en vest på. Jeg har en der armor. Shit. Jeg har... Hvad sker der med min kameraring her? Du er så syg i hovedet der. Hvorfor er det, vi skyder efter hinanden? Jeg skal bare lige... Okay, mit aim er virkelig elendigt. Ikke tænke over det. Holy shit, du misser meget, Marker. Jeg håber ikke, det er den her. Det er fandme den der. Jeg skal ikke ødelægge den. Hvad er det, du kigger på, mester? Er det den her bil? Det er den her bil. Okay. 2 kilometer. Det er faktisk okay. Det går faktisk okay hurtigt. Jeg håber ikke, den går i stykker. Det gjorde den selvfølgelig. Lidt okay. $200. Det er okay. Kør. Nej. De rammer mig simpelthen kun. Hvis de bliver ved med det her, så kan man sgu tage med sådan 10.000 igen. Ej, det er simpelthen løgn. Altså, de rammer jo alle deres skud. Vil du ikke være sød og please tage det sammen, seriøst. Holy shit. Hvor har jeg købt det her aim hen? Eller hvem fanden har jeg out det her aim af? Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er fokuseret. Ellers har jeg haft absurd godt aim. Men kan vi godt please lade ham skyde efter hinanden? Kom nu, 800 meter. Kom nu, please. Please. Det her det er mig, der lige var over. Og grunden til at gøre det, det er fordi, at ellers bliver det her klip lidt kedeligt. Men nu kan I se mig køre ind her. Jeg fuldfører missionen, og det er jo fuldstændig legendarisk, fordi det har gået så dårligt for mig. Det er faktisk rimelig sygt. Jeg har lige afleveret min bil, og jeg sagde ikke engang noget, da jeg kom ind med den, fordi at, jeg tror sgu mentalt lige nu, der er jeg hårdt slået ned. Altså, den er ikke i topform. Og 200.000. Holy shit, hvis jeg ikke får den her solgt seriøst. Yes, nu skal vi ud og køre igen, og hvor mange mennesker er der inde i min server? Ja, jeg spurgte. Der er 4 mennesker, og hvis de springer min bil i luften, så er depressionen ramt. Rigtig hårdt. Den kommer ikke til at gå væk i løbet af de næste mange dage. Den kommer til at være her i lang tid. Det gør den. Skal vi lige hurtigt tage et sidste kig på den her bil, inden jeg springer den i luften eller et eller andet. Fordi det gør jeg nok med stor sandsynlighed. Det her det er sidste kig på min bil. Ja, jeg var glad for den, indtil jeg springer i luften lige om 5 sekunder. Og hvis det sker, så er det her nok. Og hvis jeg springer i luften, så tror jeg altså desværre, at psykosen den har mig så hårdt, at jeg kan ikke blive ved med at filme. Kom så 1 kilometer tilbage. Vi har ikke engang mistet nogen penge. Jeg har ikke engang fået skræmme. Nu skal lige passe på, nu skal jeg ikke lige sige det for tidligt inden. Jeg kommer nok til at køre et eller andet ind i en eller anden lastbil, og så springer hele lortet i luften. Ved du hvad? Jeg caller den her. Jeg får den solgt. Jeg caller den her. Let's go! Okay, lad os komme herop. Ej. Mistede 62 kroner. $62. Altså rigtig mange penge. Det kunne jeg altså godt bruge i virkeligheden. Please! Please! Oh my god. Det er bare glædestår. Det er bare glædestår. Hvor mange penge fik jeg egentlig overhovedet? Vi fik jo 200. Ja, det var nok 200. Jeg så det engang, vi har begyndt at græde. Nej, det er der. Vi ringer til min ass. Der kan jeg overhovedet. Lad os lige ringe til Terabyte. Ja, lad os lige gøre det. Og falde søvn midt på vejen, det er altså også sådan lidt dumt. Motherfucker. Lad os skynde os ind her til siden. Vi gemmer os for politiet. De ved ikke, hvor vi er henne. Lad os bare ud af bilen, fordi at så kan vi hoppe herover, lave et sindssygt rullefald, så gør det samme herhen. Oh shit, og så lidt længere ned, end jeg troede. Nej, en standard range, det er simpelthen løgn. Ej, den kommer vi ikke til at sælge for særlig meget. Hvis den kører rundt, så bliver jeg lidt sur. Ej, det gør den. Den kører eddermame rundt. Jeg hader biler, der kører rundt. 600 meter, så er vi ved bilen. Og så kan vi få den stjålet. Han var low-key kold, altså.
kørte lige ved siden af ham med den her kæmpe lastbil. Og han kunne ikke give mere for. Og kan vi se bilen egentlig? Jeg ved ikke, hvordan han ser ud, så jeg tror ikke, vi kan. Det må være den der grønne en, der kører lige der. Den er faktisk rigtig smuk. Og nu skal vi køre ind foran den. Kører bare lige sådan lige stille ind foran her. Så stopper vi, brormand. Og vi ud her. Så giver vi ham lige en lille speech. Og tager bilen. Ud med dig. Du skal heller ikke falde i søvn midt på vejen. Det er faktisk en fed bil, den her. Rigtig kold bil. Sindssygt hurtigere. Altså det er sådan, der er fedt med at stille biler, ikke? Og det er, at man kører i så mange forskellige biler. Shit. Det er, at man får lov til at køre i så mange forskellige biler. Det er så fed, den her bil, den her. Det er ikke meningen. Ej, det er, okay, måske skal man måske lære lidt at køre bil. Okay, lad os lige køre herindfra. Det tror jeg så ikke lige helt, vi gør. Jeg kan ikke se noget som helst. Så vi er rimelig kolde, vi kan lige over den anden vejbane. Jeg synes lige, skal skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal bruge mine penge på. Og lige pt, der har jeg 2,2 millioner dollars. Så det kunne være mega fedt, hvis I lige skrev, hvad jeg skulle bruge penge på. Fordi så måske bruge penge på det. Nu kommer jeg så lidt til at gøre forkert, fordi jeg lige begyndte at snakke. Men så vil jeg måske bruge det, og det kan være en bil, det kan være en virksomhed, det kan være lige hvad du tænker er bedst for mig. Og jeg kan lige nævne lidt de ting, jeg ikke har. Så jeg tror, jeg har ikke den der ubåd. Og den ved jeg, der kan man klare sådan en Hyper Rico heist. Jeg har prøvet den, men hvis I vil se mig lave den, så skriver jeg bare, at I kan vil se mig lave den, fordi så skal jeg nok lave den. Men nu fik vi afleveret bilen, og det er jo maksimum dejligt, fordi at så er der måske mulighed for, at vi kan få solgt en mere bil. Og jeg kan se, at min natklub har faktisk også genereret mig mega mange penge, så det er faktisk ikke fordi, at den tid, hvor jeg er død hele tiden, at jeg skaffede 0 kroner. Alle de penge, som jeg nok skaffede, de røg nok bare ind i bilerne. Men ved I hvad? Det tror jeg altså bliver alt for den her video, fordi at jeg mislykkes med så mange. Så jeg tænker, at det er først om 12 minutter, jeg kan se en ny bil. Og det kommer simpelthen til at tage alt for lang tid. Jeg tænker bare, det var alt for den her video, og så husk at like, og så husk at subscribe. Fordi hvis det ikke sker, så får jeg en psykose, og det gør jeg altså. Men jeg tænker bare, det var alt for den her video. Hej hej!